Er det ikke spændende? De vil ikke det her. Men jeg er klar til at gå i gang. Så vil jeg byde jer velkommen til Manderup Møllegård. Jeg er glad for at komme. Vi kan selvfølgelig ikke være alle gæsterne hernede på én gang, men jeg er godt, der er nogen, der kommer og kigger. Det er en stor dag, hvor vi åbner vores mælkesalg af frisk mælk direkte på køerne. Så og vi er glade for, at Mette Torborg, vores borgmester i Lejre Kommune, kommer og være med til at indvide og klippe snoren. Og jeg vil egentlig give ordet til dig. Tak for det, Peter. Jeg vil bare sige meget, meget lidt. Ja. Men først så vil jeg sige, at du ser sådan lidt ekstra glad ud i dag. Det kan jeg egentlig godt forstå. Jeg tænkte også i morges, at det her det er en særlig dag. Sådan mælkesalg lige ved døren, så bliver det altså ikke mere autentisk, det bliver ikke mere lokalt. Og jeg er simpelthen imponeret over, hvad I kan lave her på gården i forhold til sådan at bringe landbruget det næste skridt. Både sådan op i forhold til produkterne, I laver, men jo også tættere på forbrugeren. Og det gør I jo selvfølgelig ved, at man nu kan hente mælk lige ved døren. Jeg synes, det er så imponerende. Og når man så kommer ud og ser, hvor mange der deltager i åbent landbrug, ja, så siger det jo noget om, at I ved at åbne jeres stalddør for at gøre danskerne rigtig interesserede i, hvad landbrug egentlig kan. Og hvor andre steder end i Lejre Kommune kunne man så få landets anden. Hjertelig velkommen herover. Og tak. Og så tager du en dunk, når du er bare på turen i. Så tager du en dunk her og åbner der. Og så sætter du den bare ned. Der så den passer, og så trykker du på tapning. Det er der. Så trykker du bare. Så skal du stå og holde på det. Jeg skal holde den. Fint. Det virker! Der kommer mælk ud. Så. Nej, du skal bare blive ved lidt endnu. Den skal med til 5. Eller 5 kan være det. Åh, det er selvfølgelig smart. Så nu fik jeg lige over. Ja, det gør jeg. Gør ikke noget. Så tager du bare det ud. Så sætter du den over på bordet her. Og så går man faktisk derhen og trykker din etiket ud. Fordi der giver også dato på. Du trykker simpelthen. Prøv at trykke det her. Og så klipper du selv din etiket på. Den var jo med. Og så tager du et låg. Så er det simpelthen klar til at tage med hjem. Så er du på det. Men vi skal næsten smage det, skal vi ikke? Vi kan tage en til. Ej, jeg tror jeg har. Det har jeg prøvet. Tak for hjælpen. Det er så frisk, som det kan blive. Ja, det er det. Det er dejligt. Så er det til fri aften. Jamen, så vil vi prøve at komme